Vi sidder jo her i vores atombolig, som er en autismevenlig bolig, som kan flyttes, som er mobil og som er fleksibel. Jamen det nye ved det her, det er jo, at i stedet for at vi siger, at vi har nogle botilbud, vi har nogle særlige steder, hvor borgere med autisme skal bo, så kigger vi på, jamen, hvad er det egentlig for nogle særlige behov, de kommer med, de borgere. Det som vi kan se, det er, at det er rigtig rart at have et sted, hvor man kan sætte sig, hvor man kan føle sig tryg i sådan en træbeklædt niche her, hvor man bare føler, at man sidder lidt i en hule og har det trygt og godt, og så kan man alligevel være lidt på kant af samfundet, være lidt en del af det, selvom man sidder inde i sin bolig. Så er det er bare et rart sted at sidde og forberede sig på, hvis man skal ud i det der samfund. Så kan man sidde her og have det trygt og godt og forberede sig på at komme ud. Det er vigtigt, at vi tænker borgeren først, og så finde ud af, hvad er det for nogle rammer, der skal til for, at den her borger har de bedste muligheder for trivsel og udvikling, frem for, at vi har nogle kasser, som vi tænker, nu har vi lavet et botilbud, og så må det altså være her, man passer ind. Så det er den vej, vi gerne peger med det her. Når vi kalder dem at home, så er det også fordi, at A og T, det står for apart together, fordi vi gerne vil skabe nogle boliger, hvor man har sin egen bolig, men også er en del af et fællesskab. Og derfor så klynger vi. Vi har klynget boligerne de fleste steder, sådan som man netop har i sin egen bolig, men de ligger omkring et bytorv, så man også har en fornemmelse af det, at være en del af et fællesskab. Og det er jo rigtig godt i mange tilfælde, men vi møder jo også borgere, hvor det kan være de pårørende, eller nogen, der ringer til os og siger, jamen, nu har vi prøvet at få Peter til at flytte hjemmefra i rigtig lang tid, det lykkes bare ikke rigtigt. Jamen, så det kunne være, at første skridt er at sige, så flytter vi en af de her boliger hjem i jeres have. Så flytter han ind i boligen og bliver tryg der og finder ud af, jamen det kan jeg godt det her. Og så kan vi flytte boligen hen, hvor han nu ellers kunne tænke sig at bo. Måske tæt på et botilbud eller hvordan det nu kan være.